Det er min første køreteam, og jeg er på kravlegården. Nu skal jeg lave en 3-punktsvending. Okay, det gik ikke så godt. I tried. Jeg hader det bedst. Koncentrer sig så godt. Kom op, ikke? Yes. Okay, yes. Så gør vi. Ja. Nu vil jeg gerne snart lave noget andet. Jeg tror, jeg lavede den her 3-punktsvending i 20 minutter. Så det er jo fedt. Nu er vi igen. Du må kun have lavet nogle minutter og lave en 3-punktsvending og tilbage igen. Meget godt. Ej. Jeg dyttede. Oh god. Ah! Ja, hvis jeg kigger derover og oppe, så er det min kører der. Og så man kigger, det gør han ikke. Wow. Nu går det hurtigt. Wow. Det gik vist ikke særlig godt, den der. Ah! Ja, der kommer jeg. Upsi. Ja, der kan I godt mærke, at de kommer op der. Kør nu. Tak. Der fik jeg fart på. Okay, yes. Han svarer igen. Men jeg føler også bare, fordi nu han kører der, han er gået. Det kan man køre lidt frit måske. Skal vi det? Nej, det kan vi godt. Det var virkelig ikke meningen, at jeg skulle dytte der. Var det godt? Nej, var det godt. Og spørg lige, om jeg gider. Nej. Nu har jeg siddet og lavet de der 3-punktsvender i en fucking halv time, ikke? Jeg tror så ikke lige... Nej, jeg tror faktisk... Ej, okay, det er en time, jeg har siddet og gjort det her. Nej! Det var mere, end jeg fucking havde forventet. Blinker vi lige, fordi så smart er jeg. Skal lige dreje hjulet lidt mere, måske Helena Lund. Yes, sådan der. Jeg har ikke nogen håndberettet. Fuck, hvor er det smooth. Næsten. Jeg når lige at sige det, ikke? Okay, Hans. Det er fordi min kørelærer har lige siddet her. Så det er lige... Ej. Er det rigtigt? Okay. Hvad fanden var det, han sagde? Ej, hvor jeg er hjernedød. Dårlig til det her. Parkerer hun lige der? Jeg parkerede. Hvad fuck? Nej. Gud, jeg tog sgu da den svære først, men jeg parkerede, baglæns. Så nu parkerer jeg forlæns. Okay, jeg skal starte ved den. Ellers det gør vi. Bum, så er vi der. Skide godt. Jeg synes det her, det er pikkesørt. Orderle, mand. Første forsøg. Jeg tror bare, det er hivskævt. Nej. Helena Lund. Lad du være, mand. Og problemet her er, at min kørelærer, jeg kom til at nogle gange, eller 2 gange har jeg ramt, knappen for at trykke vinduesviskerne frem. Fordi jeg bare rammer den. Og så siger jeg, nu regner det også. Så siger, ja, det gør det. Det er mig, der er stupid. Jeg starter lige forfra. Jeg fik lige bakken for langt. Det skal være så få uge som muligt, altså så tæt på greinerne, men selvfølgelig heller ikke så tæt på, man skal give flødeboller jo. Nej.